Hej og velkommen til. Dagens program handler om lænden, så den skal vi lave et par stræk for at prøve at få lidt gang i det område af ryggen. Samtidig er det her, hvor dit harechakra eller det andet chakra sidder. Det handler om nydelse, om følelser, glæde, pligt, seksualitet. Du vil have fat i min video, få lige det du ønsker med yoga, så skriv dig op herunder, så sender jeg den til dig med det samme. Men lad os komme i gang med dagens program, som sagt handler om lænden og dit andet chakra, som sidder lige her under navlen. Og lige her omme på lænden. Allerførst så skal vi, som vi plejer, lige tage et par dybe vejrtrækninger, stille ind på dagens praksis og lige lægge det til side, vi kommer fra. Så lad os gøre det. Sæt dig godt til rette. Tag en dyb vejrtrækning ind gennem næsen. Og ud gennem næsen. Igen. En mere. Og så skal vi op på alle fire. Måske får du brug for to yogaklodser. Så løb ind og hent dem, og så går vi straks i gang. Allerførst så skal du op på alle fire. Hænderne under skuldrene og knæene under hofterne. Og du må gerne sætte hælene sammen og tæerne, vende dem om og sætte dem i måtten. Men så kører du kat-ko, hvor du svajer, kigger op i loftet og runder, kigger ind på navlen. Træk vejret ind, når du svajer, puster ud, når du runder. Det kan godt være, at mikrofonen den er dum. Når vi kommer i kontakt med den, så sveje og runde. Brug lige lidt tid her. Få lidt energi ind i ryggen. Det er rigtig godt, hvis du har siddet ned hele dagen. Det gør jeg rigtig meget. Så det er virkelig godt at få gang i rygsøjlen. Rygsøjlevisken. Livsenergien. Måske kan du høre det knager rundt omkring i kroppen, når du får gang i ryggen her. Jeg er klar til den sidste runde. Og svaj. Træk vejret ind og hold et øjeblik. Pust ud og runde. Alt hvad du kan. Og forestil dig en kat.
og kom ned igen. Den næste øvelse er denne her dybe squat, eller naturstillingen, som den også bliver kaldt. Så du skal op på dine fødder, og her kan det godt være, at du får brug for dine klodser. Du skal op på fødderne, tæerne lidt ud og knæene en lille smule ud til siden. Sætter du numsen ned imellem hælene, retter dig godt op. Og hvis ikke du kan det, så kan du lige sætte klodserne under rumpetten, så du kan sidde. Det er nemlig ikke altid, at vi er lange nok her i haserne til, at det kan lade sig gøre. Eller smidige nok i hofterne til at kunne sidde her. Så sæt dig godt til rette, enten med dine klodser, eller som jeg gør her, sæt hænderne i bedestilling. Og ligesom sæt hænderne eller armene på indersiden af knæene, så du skubber lidt ud af på knæene. Og så sidder du bare her. Bare. Det er ikke sikkert, det er bare. Men så sidder du her i hvert fald. Måske kan du mærke, at det strækker ned af din hæle op igennem din lægge. Og det kan være, at du kan mærke det i hofterne. Og måske kan du have en fornemmelse af, at du bliver strukket ud sådan i det allernederste hvivler i ryggen. Så du ligesom mærker det helt hernede. Mega lækkert, når man har siddet på sin stol hele dagen. Måske. Eller måske stået op. Man kan godt blive lidt træt i ryggen. Men her får du altså ligesom strukket hvivlerne lidt fra hinanden. I stedet for, når vi sidder ovenpå dem, så sidder vi og presser der. Men her får vi ligesom strukket dem lidt ud og fra hinanden igen. Prøv at se, om du kan rette dig godt op. Og bare kig lige frem. Træk vejret. Og læg så også mærke til, hvordan har din mave det. Er der steder, du spænder, som du egentlig godt kan slippe nu? Jeg kan afsløre, at jeg har nogle spændinger i venstre side af maven. Vi har lige et øjeblik mere. Når vi er færdige med denne her øvelse, så skal vi ned og sidde på numsen. Og strække benene frem. Så det kan være, at du lige skal flytte ind. Klods, og så kan du sætte dig ned på numsen. Stræk benene frem. Og lige ryst en gang. Få lidt gang i benene igen. Nu har der været lukket fuldstændig. Du skal lave en foroverbøjning, så du skal komme op på dine sædeknuder. Og der kan du lige hive fat i ballerne og lige trække dem lidt bagud her, så du kommer op og sidde på sædeknuderne. Så skal du se, om du kan komme over og nå dine tæer. Det er nu ikke så vigtigt, hvor langt du kommer. Det vigtige er, at du får strukket ryggen lige. Så du starter med at strække armen op i luften.
Så bøjer du fremad fra hoften. Herfra. Du kan lige mærke her, hvornår du begynder at runde i lænden. Og så stopper du der. Og så sætter du dine hænder der, hvor du kan nå. Det kan være det her, det kan være det er ligegyldigt. Og så sidder du og strækker godt op. Stræk brystet frem. Eller pres brystet frem. Træk vejret. Og det kan være, at du kan mærke den her på bagsiden af benene. Du har strukket godt ud der. Tingene har det jo med at hænge sammen. Hvis haserne er korte, så kan vi godt få ondt i ryggen. Slap af i maven. Nu træk vejret dybt langt ned i maven. Og slip der, hvor du nu har fat med dine hænder. Og bak stille og roligt tilbage. Og kom ned og ligge på ryggen. Jeg vender mig lige den anden vej. Og træk gerne lige din knæ op til brystet og lige rundt lidt i ryggen og i lænden. Træk vejret. Så sætter du fødderne i gulvet. Bag ved numsen. Og så lader du knæene falde ud til siden, og her har du måske brug for dine klodser igen til lige at holde lidt fast på din knæ, fordi du samler dine fodsåler og lader knæene falde ud til siden, så du ligner sådan et par sommerfuglevinger. Og hvis ikke du er så smidig her på indersiden af lårene, så kan det godt være, at du ikke kan holde ud at ligge her, uden du lige har lidt støtte under dine knæ eller lår. Armene strækker ned langs siden. Håndfladen er op mod loftet. Og så lader du egentlig bare tyngdekraften gøre sit arbejde. Du slapper af i benene. Og får strækket her på indersiden af benene. Og du mærker ligesom halebenet og det nederste hvirvler har kontakt med underlaget. Kommer et lille pres der. Som får dig i kontakt med dit andet chakra, har chakraet.
som stråler fra under navlen og om på lænden. Og det er også herfra, fra andet chakra, hvor reproduktionshormoner og nyt liv bliver skabt. Tag nogle dybe vejrtrækninger, eller sørg for, at din vejrtrækning er langt nede i maven. Og slap mere og mere af i stillingen. Og hvis du har dine klodser under, kan det være, at du prøver at sætte dem ned på et lavere niveau, eller måske helt fjerner dem. Udfordrer dig selv en lille smule. Og så prøv at lægge mærke til, hvor du, om du har nogle spændinger. I området omkring, under navlen og i lænden. Den har lårene det. Og tag lidt øjeblik endnu. Så prøver du at samle knæene igen. Og strækker benene. Og lader fødderne falde ud til siden. Og så tager vi et øjeblik i Shavasana, hvor du lige kan mærke alle de gode virkninger af dagens program. Så godt til rette og træk skuldrene væk fra ørerne. Og scan kroppen fra store tåen hele vejen op igennem fødderne, ankler, underben, knæ, lårene, underlivet, ballerne, maven, hele over ryggen, brystet, hals og nakke, skulder, hele vejen ud til fingrene, tilbage igen, hænder, håndled, underarme, albuer, overarme, skulder, nakken, hele vejen hen over hovedet, til panden, glatter panden ud, lad øjnene hvile, og slapper af i alle ansigtets muskler.
Kom tilbage til rummet igen og stræk dig lang og stræk energi ind i kroppen. Rok lidt frem og tilbage. Og kom stille og roligt op og sidde igen i skrædderstilling, eller hvordan du nu sidder bedst. Også velkommen til at blive liggende. Og imens du kommer op, så læser jeg et kort for dig. Jeg er villig til at lære nye ting. Jeg elsker at lære, og jeg er villig til at give slip på gamle overbevisninger, når de ikke længere giver mening for mig. Det er spændende at vokse og forandre sig. Det var dagens program. Det var dagens ord. Til vi ses igen. Ha' det nu rigtig godt. Namaste.